Ja, så er vi på Telegraføen. Jeg har været her siden i fredags. Nu er det mandag. Jeg håber, jeg kommer hjem i morgen. Det er Nuuk, der ligger derinde. Og her har jeg sovet. Og heroppe har jeg arbejdet. Og det er antennen, jeg bruger, når jeg arbejder. Og en vandtank. Der er bare ingen vand i. Kan vi gå indenfor her? Døren kan komme op. Det er så vores indkvartering. Fjernsyn. Og så er der nogle værelser derinde. Og et køkken. Jeg skal lige rydde lidt op, tror jeg. Nå, det var en lille reportage her fra Telegraføen. Hej hej.